Están llegando desde Fiolín y Gonzán. Se van a cruzar. Men der er også noget med at mine i Minecraft, altså. Det skal man jo gøre. Men man skal ikke mine i tagge, for det hedder tagge, der er ikke noget med mine. Jeg har 21 diamonds. Diamonds in the sky. Oh nej. Oh nej. Mega. Ved du hvordan jeg fik så mange diamonds? Nej. Jeg var 8. Okay. Hvorfor får man ikke en dark med eller hvad? Det ved jeg ikke. Fordi det er så tomatisk. Men det er nok til at sætte, man får man har Game mode, hvis man betaler 50 dollar. Ja. Men man kan ikke få et dark matter ved at få vote. Nej. En dark matter skal også det samme som at få alt i game mode for almindelig Minecraft. Mere diamond. Og så skulle de gå også et F om en. Ja, det var nok en god idé. Jeg ved jo bare, men jeg graver altid på den her måde, hvis der, hvis jeg kommer til det. Så er F-home sat. Hvad siger du? Så er F-home sat, kan man ikke gøre. Ja, ja, så vil jeg. Nå, nu skal jeg lade en ny PA. Se, det ligger på gang, det er færdigt. Det kunne jeg samle. Og det er altså en mere. Nej, men så skulle jeg lige lave en ny PA. Det var nok en god idé. Jeg laver en diamond PA, for der er ikke nok til at lave andet. Men jeg har ting, jeg har ting! Så kan du lave med dem. Vil du have... Så bare gå ind med dem, bare ind i alle dine ting. Nej, sæt alle dine ting ind! Men det har jeg lige for hjørnet. Det er lige, hvad der hænder gør det. Det kan du ikke høre, hvis der er hjemme. Ja, det er fandme nye ting. Shhh!
en folkebase, eller hvad jeg gør. Er det sådan en, hedder sådan en? Hvad for en? Catalyst-starten! Hvad siger du min? Destruction Catalyst! Okay, sådan der. Hvor man skal bruge den der. Faktisk, det er faktisk ikke så expensive. Men du skal ikke lave noget endnu. Ah, nej, det er bare, jeg skal bare se, hvad man laver den. Nej, det var rimelig cheap. Rimelig. Nej, ikke se. Jo, måske kan man faktisk lave den nu, men jeg er ikke sikker. Men jeg er sikker. Hvor du også? Der burde også lyde mere glad, end du er. Lige glad, end du er. Du lyder. Nej. Jeg vil ikke lyde mere med, end jeg er. Så graver jeg altid meget. Hvis jeg kommer til det, så graver jeg på den måde her. Ja, det gør nu bare også ikke lige meget. En spider, what the fuck, er du bare spawnet der, motherfucker? Jeg ved ikke, hvorfor jeg graver på den måde, så er jeg sgu ud for, at der er jo sådan, der er en eller anden form for stil, når man gør det på den måde. Hvor mange penge har du? Det ved jeg ikke, er det en money bar? BL, faktisk også BL. 15. 15.000? 15.000 dollar. Er det rigtigt? Mm. Skal du money? Nej, jeg skal om BL. Altså, dollar 15... Nå ja, det er fordi jeg nok også lige har våget det, ja. Hvor mange har du? 3.000. Er det rigtigt? Ja, for du har 15 kroner. Ja, 15 dollars. Jeg havde 3.000 dollars. Det må være omkring. Det må være omkring, jeg ved ikke, 75 kroner. Tror jeg. Hej, så er noget igen, om der er lang tid igen, så. Okay, men ja, vi er lige bare, vi lige bare optage en ticket, ticket episode. Video. Ja, okay. Ses. Ja. Ses. Hvordan kan det være, at han ringer op, og så er det mig, der er opkaldt lige pludselig? Fordi jeg kan sgu da selv slutte dig alt muligt. Giver han mig opkald, eller hvad? Kan man det? Nej, jeg plejer også altid at kunne gøre det, når Martin har det. Det er mærkeligt, fordi han, selvom han lå på, han ringer op. Han løg, ringer jo op. Ja, ja. Og ja, han lå på. Det er lidt mærkeligt. Når det er Martin, der er det, så er der bare lige nogen, der skal være med. Når det er Martin, der ringer op, så er det bare altid mig, der det kan gøre ting. Kan jeg godt lide sådan noget. Så vil du se, hvordan det graver, så kommer han nu. Man. Ja. Så du se, hvordan det er, jeg miner, så kommer han nu. Eller hvordan jeg graver væk på den her måde. Fedt. Sådan graver jeg dem altid. Det er godt. Ikke hele tiden, ikke 24-7, når jeg gør det, men altså. Ah, gravel.
Nej, men jeg har ikke været så her. Nu er så kun så, du gør det, hva? Jeg har ikke nogen PX tilbage. Har du ikke det? Nej. Fedt. Jeg måske må hen og lave en ny. Hvor mange lader du lige? Mig? Ja. Tre. Mit tungsten. Haha, jeg tog tungstenen. Jeg kan godt finde den anden side af manden. Der er lige en over her i kvoldet. Gulvets. Der var de her. Åh nej, I'm mit... Åh, I'm miss... Åh... Nå, Ivana. Så tror jeg lige, vi sætter tingene på plads der. Og så tror jeg lige, vi slutter her. Ja. Come on, Ryan. Ud fra os. Tjek den ud. Det er mere fed. Jeg vil sende jer. Hvis så kan være, at vi får noget opmærksomhed der. Det er fordi, vi har brug for opmærksomhed. Nej. Vi er stadig ikke opmærksomhed, skriverne. Må du se på mig, se på mig, og jeg gør ham. Nej, det er ikke godt. Okay. Men vi ses, venner, i næste episode. Whatever we make. Maha. Nej. Subscribe to become even today. And see you in this episode of Whatever We Make.